Jeg hedder Kit, og jeg er pædagog i Børnehuset Valhalla. Jeg hedder Pia, og jeg er pædagog i Børnehuset Valhalla. Børnehuset Valhalla er en integreret institution beliggende i Køge. Der er ca. 120 børn og ca. 30 ansatte. Tidligere, når vi ringede og meldte os syge, så var det en medarbejder, en kollega, der tog det. Og nogle gange kunne man godt opleve, at det var nogen, der tænkte, at nu er personen syg igen. Når man ringer til MedHelp, så er det en sød og rar, venlig og morgenfrisk medarbejder. Hvis man ringer til ens egen kollega og er uheldig og ikke kunne komme igennem som den første, men måske er den tredje eller fjerde, der ringer og melder sig syg, så kan man høre den panik i stemmen. Nej, er du også syg? Samarbejdet mellem MedHelp og Valhalla synes jeg er utrolig udbytterigt og dejligt og nemt. Det er ved, at man skal ringe til dem, når man er syg om morgenen. Når man ringer, så får man fat i en kvalificeret sundhedsperson, som kan råde og vejlede en. Og ikke bare en kollega, som er lidt stresset over, at nu ringer der endnu en syg. Og man kan gøre det midt om natten, når man bliver syg, så man ikke behøves at sætte væk ud til klokken 5 om morgenen. Det har givet en utrolig ro om morgenen, at vi ikke hele tiden skal tage telefonen, fordi det sker ikke ret meget. Hvor det gjorde det rigtig meget før i tiden. Jeg har også været rigtig glad for MedHelp. Jeg har et barn, som har været meget syg. Han har haft 53 sygedage de første 5 måneder af det her år. Og hver gang jeg ringede derind, blev det ved med at skubbe på, at jeg skulle få min læge til at sende os videre i systemet. Og det viste sig faktisk, at han fejlede noget, der gjorde, at han er mere syg end alle andre børn er. Meget støttende og omsorgsfuld og kunne huske det hele. Ja, altså. For mig personligt er det fantastisk at have MedHelp. Jeg kunne helt klart anbefale mange andre typer virksomheder og mange andre institutioner at bruge MedHelp som mellemled på den her måde, fordi det fungerer rigtig godt. Så det vil jeg klart anbefale.